I dag er Culinary Institute til Klimadag i Vejle, hvor vi sætter fokus på madspild. Vi vil rigtig gerne invitere folk til at bruge deres madrester derhjemme i dag og inspirere dem. Vejle Kommune og Culinary Institute er partner i et Interreg Europe-projekt, der hedder CIBUS, som fokuserer på madspild. Vi arbejder målrettet mod at handle på nogle af de her mål, som der er for klimaplanen i Vejle Kommune omkring at reducere madspild i offentlige institutioner, men også kigge ind i at hjælpe fødevareindustrien med at reducere madspildet i produktionen. I projektet er der stor fokus på, at vi skal inspirere hinanden rundt om i Europa i forhold til dem, som har fundet på de gode løsninger, så vi kan få dem udbredt. Vejle Fjordhave, det er en forening, der er dannet med det primære formål at dyrke muslinger til at spise. Hvis vi skal se på dem klimamæssigt, så er muslinger, blåmuslinger, faktisk den fødevare, der giver mindst CO2-udledning per kilo overhovedet. Derudover så sørger muslingerne for, at der bliver lidt renere vand, så grønne planter kan leve lidt bedre ude i fjorden. Vi har en dårlig vane med bare at købe noget. Vi køber hele tiden, vi skal købe noget nyt, vi skal købe noget til at spise i aften. Nogle gange så skal man udfordre sig selv og sige, jeg lader lige være med at købe noget i dag, og så kigger jeg lige ind i køleskabet og siger, hvad er der egentlig? Der er altid leftover. Vi har alle den her hylde med spændende ting, som vi kalder hospicehylden inde i vores professionelle univers. Der er alle de der åbne ting og sager, som aldrig når længere. Lad os prøve at lave noget mad ud af det. Lad os prøve at være kreative. Lad os prøve at inspirere med at lave nogle spændende, velsmagende retter ud af noget af det, vi har i forvejen. Her i dag, der har jeg jo gang i at lave noget mad med kartofler. Hvordan får vi brugt de her kartofler her? Kartofler er faktisk noget af det, vi smider allermest ud af i de danske husstande. Rigtig mange ting kan man faktisk upcycle ved at bruge det her madspild her. Nogle ting bliver endnu mere lækkert. Så er nogle daggamle kartofler her. Der er masser af saft og kraft i dem. Der er masser af konsistens i dem. De giver den her svampede konsistens til f.eks. brød, knækbrød. Jeg har også lavet noget knas i dag med kartofler og gammelt brød. Der er rigtig meget smag i det, så hvis vi bare smider det i skraldespanden, så går vi glip af al den smag. Culinary Institute har jo arbejdet målrettet for at hjælpe de madprofessionelle ude i storkøkkenerne med at reducere spild i deres køkkener. Det har vi blandt andet gjort igennem et kursus, vi har holdt for dem. Hvordan er det, vi bruger råvarerne bedst muligt ude i de store køkkener og smider mindst muligt ud. Men vi gør det altså også ved at lave nogle inspirationsvideoer til familien derhjemme omkring, hvordan er det, vi bruger de her rester. Det gør vi blandt andet. Vi har lavet en madspilds julekalender, hvor man har fået et madspildstips hver dag, og det er altså både til os derhjemme, men det er også til restauranterne, hvordan er det, vi bruger resterne for de her julefrokoster, der bliver holdt ude rundt omkring. Og vi kun har karrysalaten tilbage. Og vi ikke har haft så mange kødspisere med til middagen, som man havde forventet. Altså så har vi et lille stykke flæskesteg, som vi bliver nødt til at kigge lidt på. Her det næste stykke tid kommer vi til at arbejde målrettet for at få skabt nogle solide partnerskaber, nogle forpligtende partnerskaber, som gør, at vi kan hjælpe hinanden på kryds og tværs, om det er ude i produktionen, eller om det er i de offentlige køkkener, eller i det kommunale. Samarbejdet er essentielt for, at vi når i mål med de udfordringer, vi har på madspildsområdet. Spis regnbuen. Vi siger spis mange farver. Det er det hele gælder om. Og det skal bare smage godt. Al mad, der smager godt, bliver spist. Husk det. Også derhjemme.